Jeg tænkte lige lidt mere reklame. I formiddag, da vi havde ballonkurs, så findes der jo en glimrende bog på norsk, der hedder Bibelballoner, som er fyldt med idéer til, hvilke ballonting man kan lave. Masser af dyr og forskellige figurer. Og da det er skrevet med henblik på Bibelen, så er der mange idéer til, hvilke bibeltekster man kan illustrere med de her forskellige ballonfigurer. Og nogle af dem er lette, og nogle af dem er lidt mere komplicerede, som for eksempel Noahs ark her udenpå. Men man kan begynde sådan fra de mest enkle, og så ende med de mere vanskelige senere. Og for os, der har haft skatsport i dag, så er der jo en glimrende dansk bog, som jeg har været med til at samle sammen. Jeg har ikke skrevet alle stykkerne, faktisk kun nogle få. Men forskellige har skrevet nogle stykker, og de er lavet først og fremmest sådan til børn og juniorer og tenåringer. Men nogle af dem kan også gå på gaden. Så er der en norsk bog, der er udgivet for mange år siden og også udsolgt for længe siden. Bortset fra i sådan en kopi her, det hedder Mal Evangeliet, af pastor Bjørn Jellestad. Mange af dem er lavet til familiegudstjenester, som først og fremmest, men han har også samlet en hel del til gadeevangelisering. Så snak med Hartvig om de her forskellige ting. Og da jeg lige skulle finde ting, som jeg skulle bruge nu her, så havde jeg lige sådan en lille ting her liggende i min rygsæk. Det hedder en gospel coin. Så der er en rig amerikaner, som har bestemt sig for at oversvømme verden med de her. Så han har trykt rigtig, rigtig mange forskellige sprog, hvor der er den her på spansk. Jeg har lige været på ferie i Spanien nemlig, så jeg havde nogen med. Og det er sådan lidt en sport for mig, når jeg er på ferie, så er jeg så nogen med. Når jeg så betaler for, at vi har spist eller fået en is eller et eller andet, så giver jeg sådan en her med. Og jeg kan ikke selv læse, jeg ved hvad der står, men jeg kan ikke selv læse spansk så godt. Men det plejer altid at være spændende, når man så giver, hvad så god, kan du læse den? Og så siger folk, ja, det er spansk. Jeg har også nogen på græsk, så da vi var på Kreta, det er jo fuldstændig, kender I græsk, sådan moderne græsk. Det er jo ulæseligt for hvide mennesker. Men så når jeg gav dem, kan du læse det? Ja, det er mit sprog. Så siger jeg, forstår du, hvad der står? Ja, der står, hvor skal du tilbringe evigheden? Ja, har du tænkt på det? Nej, ikke rigtigt. Er det religiøst? Nej, siger jeg, det er kristen. Så prøv at læse det vigtige her, Johannes 3:16 på bagsiden. Jeg tror sådan en, den gemmer folk i lommen og senere et eller andet sted derhjemme. Og de fås på massevis af sprog, jeg tror 400 sprog. Og de fås gratis og tilsendes gratis for USA. De tager selvfølgelig imod bidrag, men der er nogle rige folk, der har betalt for dem, for at der kan blive missioneret og hjælpe dem. En super idé. Yes, nu har vi allerede også vist jer lidt med et kort trick, men jeg tænkte lige et par sådan intro ting, som jeg ofte bruger for at skabe opmærksomhed, når man skal i gang med at sige noget. Den første har I muligvis set, og nogle af jer bruger den måske selv. Jeg har taget et skilt med. På den ene side er der en pil, der peger op til venstre for jer. På samme måde på den anden side, der er der en pil, der peger op til venstre for jer. Er vi enige om det? Hvis ikke, så skulle du måske prøve at gå til en optiker. Men nu har vi en pil, der peger ned til højre for jer. Er vi enige? Yes, på den anden side, hvor man den peger hen, når jeg vender skiltet. Er der nogen, der tør tage et gæt på det? Ja, fantastisk, Hartvig. Ja, ned til højre. Ja.
Så tager vi lige en tredje mulighed her. Nu peger den op til højre for jer. Hvor peger den hen, når jeg vender skiltet? Op til. Det var et godt forsøg, men desværre var det forkert. Ja, nogle gange går det op, nogle gange går det ned, og det må vi sande i livet. Vi prøver lige en gang mere. Nu peger den lige op i luften. Hvor peger den hen, når jeg vender den om? Ned. Godt forsøg. Men her, der må man følge med hele tiden, for man ved aldrig helt, hvad der sker. Så det er vigtigt at følge med. Yes. Et andet lille forsøg, jeg nogle gange laver, det er, at jeg har sådan et lille træstykke her, som jeg skal have til at balancere på enden af mine fingre. Og det er ikke så let, men man må koncentrere sig ret meget. Jeg prøver en gang til. På dansk, der siger vi, tredje gang er lykkens gang. Skal vi prøve det? Siger man det på norsk også? Oh, heller ikke tredje gang. Oh, jeg trænger nok lidt hjælp. Og heldigvis så har jeg taget lidt hjælp med mig. Normalt bruger jeg den her for ikke tabe bukserne. Men hvis ellers man bruger den rigtige hjælp, så er det, som før var helt umuligt, det er faktisk lige pludselig muligt. Så husk det, og have den rette hjælp. Skal jeg holde dig? Ja. Pas nu på, pas på. Den balancerer sig selv. Ja, sådan der. Sådan. Ja, ja. Helt af sig selv. Det foregår helt af sig selv. Så det er ikke så svært. Den kan nemlig selv. Sådan. Det er fint. Nemlig. Og hvis ikke I skal jo passe på at ikke ødelægge Cartwheels forretning, men man kan jo, hvis man er lidt snild på fingrene, kan man måske save den. Altså I kan se, det her det kan I også gøre bedre end mig. Den ser heller ikke for god ud, men yes. Vi skal her til aften kigge lidt på det tema, det hedder, hvad er evangeliet? Og vi skal om lidt læse fra 1. Korintherbrev, kapitel 2. Men inden vi gør det, så lad os bede sammen. Og Jesus, nu takker vi dig for, at vi igen kan bede til dig. Og vi takker dig også for, at vi har dit ord, dit dyrebare ord, og at vi igen kan åbne skriften og lytte til, hvad du har at sige. Jesus, vi beder om, at du vil tale til os igennem de her ord fra 1. Korintherbrev, og i det hele taget om det her tema, hvad er evangeliet, og hvordan giver vi det videre til andre? Tak fordi du har betroet os dit dyrebare ord. Amen. Vi skal læse fra 1. Korintherbrev, kapitel 2, fra vers 1. Og lad os få det læst på grundteksten, altså norsk, i stedet for på det udenlandske, jeg har med. Kenneth, har du lyst til at læse det? Fra vers 1. Fra vers 1 til 5. Med overtalende ord fra menneskelig visdom, men med ånds og krafts bevisning.
deres tro ikke skulle være grunnet på menneskers visdom, men på Guds kraft. Tak for det. Se, den her tekst, den er jo, hvis den skulle analyseres af en, som har forstand på retorik, altså på at fremføre et budskab til andre, så det er det værst tænkelige selvmål, man overhovedet kan lave. Fordi Paulus, han skriver så mange gange her, hvad han ikke er, og hvad han ikke kan, og hvad han ikke gør. Jeg tror måske, I kender lidt. I Danmark har vi haft i hvert fald, jeg tror ikke, vi har så mange mere. Da jeg var ung og startede som forkynder, der havde vi nogle gange sådan en start på en prædiken, der lød nogenlunde sådan her. Ja, god aften. Jeg takker for invitationen til at komme her til bedehuset, og jeg takker for velkomsten. Egentlig, da jeg så programmet, så tænkte jeg, at jeg burde nok egentlig ikke stå her, fordi det er jo en utrolig vanskelig tekst, vi har foran os. Der er jo også, jeg kan jo se i forsamlingen, der er så utroligt mange intellektuelle unge mennesker til stede. Så jeg også på programmet, at jeg skal dele talerstolen med Sverre Bøg, som er professor på Fjellhaug. Så egentlig, jeg burde nok ikke være her i dag. Jeg ved ikke, om nogen har været til møder som det. Der vil man også tænke. Kom nu, mand. Eller også tænker man, nu har jeg slået af. Nu hører jeg ikke mere for i dag, fordi det var alt nok for mig. Måske kan der være en enkelt med barmhjertighedens nådegave, der sidder og tænker, bare for hans skyld, fordi han ser så venlig ud, der lytter jeg så til ham resten af tiden. Det sad jeg tænkte på, da jeg læste den her. Men jeg er ret sikker på, at Paulus ikke var den type. Det var ikke, fordi han havde mangel på selvtillid eller selvværd, at han begynder den her tekst med at sige alt det, som han ikke er, og al hans svaghed, osv. Jeg er sikker på, at han vidste sig sendt af Gud. Han havde oplevet et stærkt kald, både til at følge Jesus, som at blive en kristen, men også til at være en forkynder og en prædikant og en apostel. Men det, han vidste, det var, at alt det her, det handlede ikke om ham selv. Det handlede ikke om, hvem han var, og hvad han gjorde, og hvad han kunne gøre, hvordan han talte, hvordan han så ud, og alt det her. Og det handlede ikke om, hvor gode talegaver han havde, eller om han havde gode illustrationer, eller gode historier, eller gode jokes, eller han havde ikke engang opfundet sketchboard og gospel magic dengang. Men det vidste han. Det var ikke det, som det hele handlede om. Det hele, det handlede om én ting. Det handlede om Jesus. Fordi evangeliet, det handler om Jesus i centrum. Og nu har jeg allerede vist jer det her vers tidligere på dagen, og nu kan I oven i købet se de to vers der, som er skrevet med en anden farve. Jesus er blevet aftegnet for øjnene af jer som den korsfæstede. Det var Jesus, det hele handler om. Og derfor var det, at den her tekst sætter så meget fokus på Jesus og på evangeliet om ham. Og derfor er det, at Paulus bruger lidt tid på at sige, at det handler ikke om menneskelig visdom. Det handler ikke om mig. Det handler ikke om, hvad jeg kan præstere. Men det handler ene og alene om Jesus. Og ydermere, så handler det om det, som vi kan også læse i 1. Korintherbrev, kapitel 15, vers 1. Og flere følgende også, der har arbejdet med sketchboard udenfor, vi har brugt det lidt tidligere også, noget af det. Men her siger Paulus også, brødre, jeg vil gøre jer bekendt med det evangelium, som jeg har forkyndt for jer, som I har taget imod, og som I også står i. Og så står der i vers 3-4, hvad det her evangelium handler om. Det handler om, at Kristus døde
han blev begravet, at han opstod på den tredje dag, og at han blev set af Kefas, og dernæst af de 12 osv. osv. Og så til sidst, så siger han, hvad enten det nu er mig eller de andre, sådan prædiker vi. Sådan prædiker vi. Vi prædiker evangeliet, som bygger på de her ganske bestemte og centrale ting i evangeliet. Og se, når vi kigger på, hvad er evangeliet, så kigger vi også samtidig på, hvad er det for et evangelium, vi giver videre, som vi er kaldt til at gå ud med og give til mennesker, fordi de længes voldsomt meget efter det her. De ved det, bare ikke altid. Det er kendetegnende for Paulus og for de andre forfattere og prædikanter i det Nye Testamente, at de altid taler om Jesus. De taler om Jesus som korsfæstet, og ikke mindst lægger de stor vægt på opstandelsen fra de døde, og hvordan Jesus også lever fortsat. Det handler ikke om os, da vi de skrøbelige redskaber, sådan som Paulus er inde på her i kapitel 2 fra vers 1. Vi er de skrøbelige redskaber, men vi er vigtige redskaber for, at det budskab kommer ud. Og det er jo det fantastiske, at vi kan bruges, og vi kan bruges til at bringe det budskab videre. Og sådan har det været helt fra Paulus tid og op gennem tiden. Og sådan er det i dag, at Gud bruger dem, som vil, dem der siger ja til hans kald om at gå. Og så gør det ikke så meget, om vi laver et skateboardstykke, som jeg gjorde i aftes, der var totalt forfejlet og grimt, og malingen løb. Der var trods alt nogle mennesker, som stoppede, og der var nogen, som vi fik talt med og fik vist Jesus. Det er jo fantastisk, at på trods af vores ikke særlig gode indsats, eller i hvert fald min ikke særlig gode indsats i går, så blev det brugt trods alt. Fordi vi gik, da han kaldte os til det. Og det er det vigtige. Og der tror jeg altid, han bruger os. Og så kan vi tage hjem og synes, det har været håbløst, og det har været forfejlet, og jeg gjorde ikke det, som jeg havde forberedt mig på. Men hvis jeg er et villigt redskab i hans hånd, så er det, som Paulus beskriver her, det kan godt være, at det ikke er med visdom, det kan godt være, at nogen de ryster lidt på hovedet, men der var nogen, der blev berørt af evangeliet. Og det er det vigtige. Hvis vi havde siddet hjemme og havde forberedt os en dag mere, så havde vi slet ikke været dernede, og der var ingen, der havde hørt evangeliet dernede, i hvert fald ikke for os. Når man stiller spørgsmålet, hvad er evangeliet, så det venter vi lige lidt med. Når man stiller spørgsmålet sådan lidt inde i kristens sammenhæng, hvad er evangeliet, så kan man få lidt forskellige svar, fordi det er en af de ting, som folk ikke er helt enige om. Hvad er evangeliet egentlig for noget? Nogle, de vil sige, jamen det er sådan et, eller man kan høre på den, det er sådan et slagord. Vi skal prædike evangeliet, og hvis man så spørger dem lidt forsigtigt, og hvad indebærer det sådan, kan du sætte lidt flere ord på det, så kan man godt mærke, det var et forkert spørgsmål. Det skulle man helst ikke have spurgt om, fordi det var lettere at sige, vi skal forkynde evangeliet, i stedet for, at de også selv skal til at formulere det med ord. Hos nogen, der er det lidt sådan, også sådan en slags skabelon, kan man sige, hvor man siger evangeliet, og så får man sådan en eller anden liste over ting, som det er meget, meget vigtigt i den pågældende kirkelige sammenhæng, at man altid husker at sige. Og hvis man ikke siger det, så også som prædikant, når man kommer, så skal man nok få det at vide bagefter. Du sagde ikke noget om et eller andet, som nu er deres kæphest, jeg ved ikke, om det hedder sådan på norsk, men det som man sådan, det, som synes er meget, meget vigtigt her, synes man, det er meget vigtigt med mirakler, så har man ikke, og prædikanten ikke sagde noget om det, så skal man få det at vide.
hvis man ikke har sagt noget om nadver, og det er meget vigtigt for den menighed, at det altid bliver talt om det, og ikke har sagt noget om det, så får man det at sige, eller får man det at vide. Det har jeg nogle gange fået, selvom jeg har læst sådan en tekst om i dag, og talt om det. Og hvad sagde du der om? Om natvart. Natvart. Ja. Ja. Eller det samme kan siges om dåb, og det kan siges om omvendelse og mange andre ting. Så nogle gange, selvom man siger, jeg bringer evangeliet fra Bibelen, og så nogle gange, så vil folk tænke, han sagde ikke noget om vores vigtige tema her, så er det noget galt. Det behøves der ikke nødvendigvis at være. Jeg tror heller ikke, at evangeliet er en skabelon, som man sådan kan skrive helt op, og nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger i Norge, fordi jeg har læst i en bog, som er meget kendt i Norge, i hvert fald ikke helt så kendt i Danmark, der hedder Concordieformlen. Og der i den der meget, meget, meget tykke bog, som jeg har derhjemme, der findes noget, der hedder Nådens Orden. Nogle af jer har måske hørt om det. Hvor der ligesom står sådan lidt en liste over ting, som sker undervejs for et menneske, fra det ikke kender Jesus, til det en dag kommer til tro. Og sådan som jeg læser det, så lyder det som om, at det er sådan den orden, det altid foregår i. Det er ligesom den skabelon, der er for, at et menneske kommer til tro. Jeg synes, jeg har opdaget ved at møde forskellige mennesker i tidens løb, at mennesker er ret forskellige. Og i Bibelen, der står der i Esajas 53, vi venter os hver sin vej. Og så var der en, der vist sagde engang, derfor skal vi måske også hver sin vej tilbage. Ikke sådan at forstå, at vi har alt muligt forskelligt at tro på, men vi skal hver sin vej tilbage til Jesus. Og det viser sig også, at nogen de kommer til tro på Jesus nærmest første gang, de hører evangeliet på et gademøde. Og nogen inviterer vi med i en menighed, og de sidder og lytter gang efter gang efter gang efter gang efter gang, når man tænker, når man så spørger, hvordan er det med din tro på Jesus? Jeg synes, det er utroligt vanskeligt, og der er meget vanskeligt ved det her, og jeg kan ikke rigtig få fat på det. Og man tænker, det tager så lang tid. Hvorfor tager det så lang tid? Og jeg tror, det er fordi, vi er forskellige. Så derfor er jeg lidt sådan bekymret for det her med en bestemt skabelon. Og det er lidt også på grund af det, jeg skal sige om lidt, om skabeloner faktisk. Men inden jeg når så langt, så vil jeg gerne igen sige, at evangeliet, det har altid Jesus i centrum. Og det er det, som teksten har her. Det handler ikke om Paulus, det handler ikke om, hvordan han kom, eller i hvilken kraft eller mangel på samme han kom. Ja, opskrift, okay, ja. Altså sådan en model, som man må køre efter hele tiden. Ja, godt. Men det som det handler om, det er, at Jesus er i centrum. Og så er det jo også, at han når frem til det her. Til at evangeliet fremføres med ånd og kraft som bevis. Fordi han siger godt nok det her, at det var ikke med fremragende talekunst, ikke med visdom, men i svaghed, med megen frygt og bæven, og ikke med overtalende visdomsord. Men det er for, at jeres tro ikke skulle afhænge af menneskers visdom, men af Guds kraft. Og det er det helt vigtige. Jesus i centrum, og Guds kraft i centrum. Både når vi lytter og tager imod evangeliet, men også når vi giver det videre til andre mennesker. Det handler ikke om mennesker. Det handler hverken om visdom eller styrke, eller om vi er frygtsomme eller ej, om vi er overtalende om alt muligt forskelligt. Men det handler om Jesus alene. Og grunden til, at jeg gør lidt ud af det her, det er, at sådan som jeg ligesom tænkte det her emne, det er, hvad er evangeliet? Også når vi giver det videre, hvordan ser evangeliet ud? Fordi jeg har ær til talt med nogen, som
som ligesom fortalte mig, at de havde talt for eksempel med en kollega eller en kammerat om evangeliet. Og hvis man så spørger, hvad talte de så om? Jo, vi talte om religionskrigene i 1500-tallet, og vi talte om fri abort, og så talte vi også lidt om, hvad var det nu? Det var sådan lidt med en eller anden, der var utilfreds med den præst, som han havde gået til konfirmationsforberedelse hos. Og så er spørgsmålet jo bare, har man så talt om evangeliet? Nej. Man har talt om nogle ting, som ligger hen i retning af kristendom. Ja, det har man nok. Men man skal ikke snyde sig selv til at tænke, jeg har forkyndt evangeliet, hvis jeg har sagt min mening om forhold til fri abort. Det er vigtigt nok, men det er ikke evangeliet som sådan. Og derfor tror jeg, det er godt, at vi nogle gange gentænker lidt, hvordan er det så, vi kan give evangeliet videre. Og det er der faktisk ret mange, der sådan i tidens løb har forsøgt på at formulere, hvordan kan man gøre. Nu har jeg kaldt det skabeloner, nu er vi med på, hvad jeg mener med det, sådan en form. Og det er der rigtig mange, der har formuleret. Tilbage på 90-tallet, der var det her evangelisering og menighedsvækst. Der er nok nogle af I ældste af jer, der har hørt om det før. På engelsk hedder det Evangelism Explosion. Det var en præst i Florida i USA, som fandt ud af, at hans menighed havde brug for et redskab til at kunne dele evangeliet med deres venner og deres familie og deres naboer osv. Og derfor udviklede han et sådan ret stort, en kæmpe stor bog faktisk, med en hel masse detaljer om, hvordan det var godt at dele evangeliet. Det bygger sådan primært på fem hovedord fra Bibelen. Om noget, om mennesket, om Gud, om Jesus og tro. Og det kan man så huske enten ved hjælp af de fem fingre, eller på de punkter, som ligesom er stillet op. Det bliver ikke brugt særlig meget i Danmark længere, jeg tror egentlig heller ikke, jeg har ikke stødt på det, så de seneste gange, jeg har været i Norge. På en måde er det en skam. Jeg kan bruge det på i forbindelse med dør-til-dør-evangelisering for bare et par år siden. Fik et stort oplag af permanent. Jeg synes, der er rigtig meget godt i det. Det er temmelig omfattende, og det tager en hel del tid at lære sig det. Men det er fyldt ud over de her fem hovedpunkter med mange gode tips til, hvordan man begynder en samtale, hvordan man illustrerer de forskellige dele af evangeliet. Mange gode, virkelig gode og gennemtænkte illustrationer. Fordi nogle gange, hvis vi deler evangeliet, og vi siger, jamen, nåden er en gave fra Gud, hvad mener du med det? Vil en anden måske sige, hvordan vil du forklare det? Så har man måske ikke altid lige gennemtænkt noget, hvad jeg nåede, det er jo, hvad er det nu lige der? Og det har man måske ikke helt gennemtænkt, men i det her oplæg, der har man tænkt det igennem, og så har man enten fundet på eller samlet nogle gode illustrationer, som forklarer, hvad nogle af de forskellige dele af evangeliet, ligesom hvordan det kan forklares og gives videre. Så jeg vil gerne anbefale det, hvis I finder det, og ser noget, der hedder sådan der. Det er, ja. Kan du bare lige anføre det for mig? Nåden, mennesket, Gud, Jesus og tro. Så det handler om, Guds gave er gratis til os, og vi modtager den, eller vi har brug for at modtage den, fordi mennesket er skabt af Gud, men en synder, og Gud er dels en kærlig Gud, som gerne vil have fællesskab med os, men også en retfærdig Gud, der dømmer os på grund af synd. Derfor har vi brug for Jesus. Jesus, som kom her til jorden for at leve, dø og opstå for vores skyld. Og den gave kan vi tage imod i tro. Det er sådan en meget, meget, meget super hurtig gennemgang af det. Og det bruger man så et halvt år på at lære og praktisere, for eksempel ved sådan dør-til-dør-mission, men man kan sagtens bruge det på gaden også i samtaler. Der findes nogle kortere udgaver, som vi skal prøve at kigge lidt på, som bygger på nogle af de samme ting. Den ene vil jeg gerne vise jer.
Tore, vi snakkede lidt om sådan en bro, da vi var ude ved Skatsport. Nu skal jeg vise et eksempel på, hvordan det på en lidt anden måde kan bruges. Den her er sådan lidt en anden model for at forklare evangeliet. Det ideen er egentlig, at man husker det her ene bibelvers, Johannes 3:16. Og sidder du så i en snak med en på en café eller i frokostpausen på arbejde, jamen så, og den anden gerne vil vide, hvad betyder det egentlig at være en kristen? Ja, så kan du skrive det her bibelvers, Johannes 3:16, på et ark papir, en serviet eller hvad du har tæt på. Og så går det egentlig i al kort tid ud på, nu får I sådan en hurtig oversigt, at man tager de enkelte ord, som er en del af Johannes 3:16, og så tegner man sådan en bro der. Fordi så tager man det ene ord, Gud, skriver på den ene side, og Gud elskede, hvem elskede han? Elskede verden, som vi har her på den anden side. Og han gav, hvad gav han? Han gav sin søn, Jesus, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Så har man sådan ridset det lidt op, hvad er det, det her siger. Jeg har nogle brochurer, I kan få med, derfor går jeg lidt hurtigt frem her. Det er en enkel måde at sådan skitsere evangeliet, hvis man har lidt at skrive på. Det er måske lidt mere besværligt på gaden at bruge det her. Men i andre situationer kan det være en udmærket måde at gøre det på. Jeg har sådan nogle folder her, som I kan tage en af. Den er lavet over et andet skriftsted. Den er faktisk lavet til Romerne 6:23. Men da Romerne 6:23 begynder med syndens løn er død, så er det sådan lidt, jeg synes nogle gange, det kan være lidt tungt at komme i gang. Johannes 3:16 siger nøjagtigt de samme ord, eller næsten de samme ord, og de samme begreber, den begynder bare med, at Gud elskede verden i stedet. Så I er velkommen til at tage en eller flere. Jeg har taget de her med, og de må gerne bruges. En anden enkel model til at huske evangeliet, det er lidt i retning af det, jeg nævnte før, med hvor man bruger ens fingre. Og jeg har kaldt det evangeliet ved hånden, men det kan hedde forskelligt. Afi har lavet den på norsk her, og der skulle være et ark, tror jeg, til hver. Måske har nogen af jer set den før. Den er lavet af Rob George, vores internationale præsident. Og den er lavet sådan med få ord, der lige sådan husker på evangeliets centrale dele ved at huske på de fem fingre. Og det kan være meget godt at have sådan noget, man husker lidt, når man står og taler med en på gaden. Fordi nogle gange har jeg haft det sådan, når jeg er færdig, så har jeg tænkt, hvad fik jeg egentlig lige sagt? Og nogle gange, så kan man, hvis man kommer til at snakke om et eller andet, som måske ikke er særlig centralt, så glemmer man lidt, hvad var det egentlig, jeg gerne ville have delt med ham eller hende, jeg taler med. Så den her går på, Gud er god, vi har syndet, vi er langt fra ham, men Jesus døde i kærlighed, og vi kan få fællesskab med ham. Det er nogenlunde det samme som i Evangelism Explosion. Så findes der en ret kendt amerikansk model
der hedder The Roman Road. Og den går lidt på, at man bruger 3, 4, 5, 6 forskellige steder fra Romerbrevet. De er lidt forskellige. Hvis I slår The Roman Road op på internettet, så vil I finde en masse, der bruger det som en sådan kort forklaring af, hvad indeholder evangeliet egentlig. Og den en af dem er lavet på sådan nogle slides her. Jeg har oversat den for mange år siden, og jeg har brugt den indimellem, og når jeg har undervist. Man bruger først Romerne 3:23. Alle har syndet og manglet herligheden for Gud. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at vi er skyldige over for Gud. Og vi er hjælpeløse syndere. Ingen gør godt, end ikke en eneste. Og vi står over for Gud, og han må dømme os. Men så bruger vi Romerne 6:23. Men Guds nådegave er evigt liv i Kristus Jesus, vor Herre. Jesus, han er Gud, der kom til jord. Han var sand Gud, sand menneske. Han døde på korset i vores sted. Det står blandt andet Romerne 5:8. Så altså Romerne 5:8 er også en central en, og så vender den tilbage til her igen og siger, at Guds nådegave er det evige liv. Og så er der en, tag imod Jesus, handler det her om, Romerne 10:13. Enhver, der påkalder Herrens navn, skal blive frelst. Og det er egentlig det, som den her Roman Road går ud på. Man tager Romerne 3:23, 6:23, 5:8 og 10, 8 og 9 eller 13. Der er forskellige muligheder. Så man ligesom husker de her få bibelvers. Og jeg tænker, måske er det ikke altid, hvis man står på gaden, og folk har sagt i udgangspunktet, at jeg tror ikke på Bibelen. Jeg ved godt, vi skal ikke så sige, men så må jeg bruge nogle andre argumenter. Det har vi jo ikke bedre argumenter, men det kan være lidt vanskeligt at citere det ene bibelvers efter det andet. Men hvis vi husker dem, så kan vi måske huske pointen og få forklaret det vigtige i evangeliet ud fra det. Ja, jeg skal ikke ellers nævne en masse modeller, fordi de findes i lange baner, og nogle af jer har muligvis stødt på nogle af de andre navne her, som lige sådan kort vil vise jer. Der findes noget lavet i England, der hedder Two Ways to Live, som er mere eller mindre ligner de andre modeller her. Så er der en rigtig god en, synes jeg, som vi har brugt en del i vores menighed de seneste år. Det hedder The World We All Want. På dansk har vi formuleret det til den verden, vi alle drømmer om. Og den er fantastisk, synes jeg, fordi det første, man spørger en ikke-kristen om, det er, hvis du skulle bestemme, og du tænkte, at du skulle lave en verden, som var helt perfekt, hvordan skulle den så være? Og så legner folk jo op, så skulle der ingen krig være, ingen sygdomme og så videre, så videre. Og det er jo alt sammen fantastisk. Og det er jo et fantastisk springbræt til evangeliet. Fordi Gud skabte faktisk sådan en verden. Men den blev ødelagt af synden. Og det ved alle, siger, jamen den verden, som vi drømmer om, findes den? Nej, ikke længere. Nej, ganske rigtigt. Men Gud, han har, eller Jesus kom for at genskabe den her fantastiske verden. Så den vil jeg gerne anbefale. Den er virkelig god. En af de små løbesedler, som Hartwig har liggende herude, nu har jeg lige glemt, hvad den hedder, den der med Isak. Salam, ja. Den er også rigtig god, kan bruges især over for muslimer. En lille løbeseddel, der forklarer lidt om, hvordan offringen af Isak i det gamle testamente er rigtig god som et springbræt der.
Og så har jeg skrevet en her, det hedder dommedag. Det lyder måske lidt mærkeligt, at dommedag, det er et springbræt til forklaringen af evangeliet. Jeg har fundet, at det er rigtig godt i forhold til muslimer. Muslimer er virkelig bange for dommedag. Og de er enige med os kristne i, at der kommer en dag, hvor vi skal stå over for Gud. De er som sagt forfærdeligt bange for den. Og jeg har nogle gange spurgt lidt ind, tror du på, at der skal være en dommedag? Ja, huha. Ja, det er det værste. Så siger jeg, hvad tror du, der skal ske på dommedag? Ja, der vil Gud dømme os mennesker. Hvordan vil han gøre det? Jo, han vil se, om vi har gjort mere godt end dårligt. Så siger jeg, hvad dømmer han ud fra? Ved du det? Nej, ikke rigtigt. Men mere godt end dårligt. Så siger jeg, hvordan ved man så, at man har gjort mere godt end dårligt? Nej, det er der ingen, der ved. Så siger jeg, kan man finde ud af det ved at læse Koranen for eksempel? Nej, det kan man ikke. Man skal overholde nogle bestemte ting, man ved stadigvæk ikke, om man har mest plus eller minus. Og det kan man sådan blive ved med at stille spørgsmål om i lang tid, hvis man vil. Jeg plejer at gøre det, at jeg hurtigt slutter det af og siger, må jeg fortælle dig, hvad Bibelen fortæller om dommedag? Fordi den fortæller også om dommedag. Og den siger, at over for Gud, der står jeg og du og alle mennesker med flere dårlige ting, med flere minuser. Så vi har ingen chancer. Det lyder ikke godt. Jo, der er nemlig det fantastiske, at ud over det, så siger Bibelen, at Jesus han står der ved siden af. For Jesus han kom først og betalte for alt det hele. Og han står ved siden af, og når jeg følger ham og tror på ham, så siger han, jeg har betalt det hele. Jeg har betalt regningen, og du kan gå lige ind. Og jeg har mødt mere end én muslim, der siger, wow, bare det var mig. Så det er en sådan simpel ting, kan man sige, men som rammer lige nøjagtigt i noget af det, som de tænker rigtig meget over. Man kan måske diskutere lidt, når vi nu siger, hvad er evangeliet? Er det evangeliet? Det er en lille del af det, men en vigtig og central del af evangeliet, at sige, at Jesus har betalt for mig og åbnet døren ind til det evige rige. Nu sagde jeg til at begynde med, at de her modeller eller skabeloner, det kan være en fare, fordi man ligesom tænker, at man skal altid igennem fra punkt 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv. Og det kan være meget vanskeligt, fordi folk de lytter jo ikke sådan, som vi har lært det udenad. De kunne jo finde på at stille spørgsmål om noget helt andet, eller om det sidste, vi havde tænkt os at komme til. Så derfor er der ingen af de her modeller, der sådan skal tages slavisk, som man altid må begynde her og slutte her. Men det, som er godt, det er, at når vi har arbejdet med sådan noget her og kan det selv, så har man frihed til at bruge det i den rækkefølge, man nu får brug for det, og måske nogle gange de dele, som man har brug for i den samtale. Så der er ikke sådan noget rigtigt og forkert, men det kan være meget hjælpsomt, hedder det på engelsk, det hedder ikke på dansk, det kan være til stor hjælp, og bruge sådan en model, fordi den er meget pædagogisk for mig selv, måske først og fremmest, men kan også være det for den, man taler med, så man kan følge lidt med i, hvad er det rent faktisk, vi siger noget om. Måske virker det for nogen lidt mærkeligt, hvis vi sidder og siger for det første, for det andet, for det tredje, eller jeg kan huske det ved hjælp af tommefingeren og sådan noget, men for nogen, der kan det være en hjælp, også for dem selv til at huske bagefter, hvad var det egentlig, jeg talte med ham der, eller hende der, den kristne, om. Så jeg synes, det kan være en rigtig god hjælp. Til sidst, så er det sådan, at Bibelen er sådan, at vi har altid Jesus og korset og opstandelsen i centrum. Uanset om temaerne, de kan være så mange forskellige, når vi arbejder med dele af evangeliet, så er det altid med Jesus i centrum. Sådan ser jeg det i hvert fald. Fordi andre gange, så får man indtryk af, at nogen, de har det lidt sådan, at når de skal se på etik for eksempel, også ud fra en kristen synsvinkel, så skal man se på, hvordan videnskaben taler, hvordan Jesus taler, hvordan journalisterne taler og alle mulige andre. Jeg tillader mig altså at sætte et kryds over, fordi når vi taler om forskellige temaer fra Bibelen, så er det altid med Jesus i centrum. Og det synes jeg er for mig
uhyre vigtigt. Og det er det, som vi har der i 1. Korinther kapitel 2, vers 2, at det er altid Jesus i centrum. Og det er jo det, som Paulus vil understrege så meget med, med den der tekst. Jeg lærte, da jeg var ung, af prædikant, tal aldrig uden at du taler om korset. Og jeg har fundet ud af efterhånden, uanset hvilket tema man bliver bedt om at prædike om, eller uanset hvilken samtale jeg kommer i med mennesker. Jeg prøver at huske det her altid. Tal aldrig uden at du taler om korset og opstandelsen, det lader jeg mig at få i til, fordi det synes jeg er lige så vigtigt. Så det er vigtigt, og det vil jeg også gerne sige til jer. Tal aldrig uden at I taler om korset og opstandelsen. I den slide, du viste med etik og vitenskap og ja. to eller tre slider. Ja. Hvis du har en samtale, da noen sier, ja, men det finnes ikke noe bevis på det, eller et eller annet sånt vitenskapelig, det kanskje greit å bare ikke svare på det feltet, bare komme tilbake til Jesus og korset, eller hvordan hadde du kommet tilbake til Jesus på en måte? Ja, okay. Det vil sige, det var nok ikke lige den situation, jeg tænkte der. Fordi det er klart, at nogle gange i samtaler med mennesker, der har vi brug for også at tale om noget videnskabeligt, eller noget dagligdags, eller sådan. Så det er egentlig ikke det, jeg tænker på. Det er mere sådan grundlæggende om vores indstilling til en samtale handler om Jesus er i centrum, eller noget helt andet er i centrum. Forstår du forskellen på det? Ja, det vil jeg sige, det vil altid være mit mål på en eller anden måde. Selvfølgelig ikke hele tiden, hver gang de spørger om et eller andet, så svarer Jesus eller korset eller sådan. Det er klart, jeg vil tage nogle af de andre samtaler, men jeg vil forsøge aldrig at glemme, at det er Jesus og korset og opstandelsen, som er centrum, og det vil jeg forsøge ligesom at få bragt samtalen ind på et eller andet tidspunkt. Ja, for det der vers, som du læste i Galaterne, vers 5, ikke med, for at de ikke skal finde det, at ikke med vår visdom, de har kommet til tro, men med Guds kraft. Ja, ikke med, for at jeres tro ikke skulle afhænge af menneskers visdom, men af Guds kraft, så... Ja, ja, det kan man sagtens. Det kan man sagtens. Det tror jeg også, det er jo også på sin plads nogle gange, at man har det. Okay. Yes, og så lige til allersidst. Så vil der være nogle gange, hvor nogen siger, jamen det er jo ikke alt i skriften, der er lige centralt, og det kan være temaer, som man taler om, der er ens svar, så altid Jesus. Ja, både og. Ikke sådan umiddelbart, fordi der kan være en genvej, men alt i skriften peger på centrum, på Jesus og på korset, og derfor er det altid det, som må være vores fokus, når vi giver det videre. Og derfor vil jeg også sige, det er det, som handler om for os. Vi må også altid pege på centrum og på Jesus, når vi giver evangeliet videre. Lad os bede sammen. Jesus, tak for evangeliet, som du har givet os om dig. Hjælp os til altid at give det videre, sådan at mennesker møder dig.